stævnt. Nu mangler du bare at finde ud af, hvad det er for noget med det der slutseddel. Med en slutseddel menes der egentlig en købskontrakt eller en købsaftale. En købsaftale er det dokument, hvor køber og sælger aftaler overdragelsen af en fast ejendom. Husk også at være opmærksom på sådan noget som tinglysning, skøde, samejekontrakt osv. Jeg hedder Søren Vasegaard Andreasen, og jeg er advokat.